Ja, så det bliver nogle video den her, fordi jeg kan ikke finde ud af det der live auditionen. Turen er ved at være slut for Skagerrak og Kattegat. Nu tager jeg ind til Sæby, som ligger her lige syd på Frederikshavn, for at få noget brændstof. Og ser, om hvis kræfterne er til det, så fortsætter jeg til Hals, ellers så ligger jeg over natten. Det blev fra Oslo til Danmark. Nej, ja, skal jo lige, der er 4 mil til Sæby, kan jeg se, det ligger derinde. En fantastisk tur ned over Skagerrak og Kattegat. Skønt vejr. Se, hvor solen skinner. Det kan ikke blive bedre. Og det, vi sejler ind i nu, det er Kattegat. Det er det fantastiske hav. Indhav. Med fjorde. Sunde, vige, bælter. 7.000 kilometer kyststrækning har vi her i Danmark, og det er vi stolte af. Og de kyststrækninger går alle sammen ud til det levende hav. Og hvad er det så, vi kan risikere i år? Ja, vi kan risikere, at det levende hav dør. I hvert fald i mange af de her områder med sådan et vejr, som vi har haft, og sådan et vejr, som vi vil få. Mariagerfjord, Gisbergfjordluft, Limfjorden har det ikke godt, osv. osv. Og det bliver kun værre. Vi er i juni måned. De her ting plejer at dukke op i august. Det er grusomt. Det er grusomt, at vi har endelig en dejlig sommer. Endelig en sommer, hvor vi kan tage vores børn til havet og tage ud og bade. Og så kan vi ikke gøre det uden at skal frygte, at livet i havet, det dør. Det er, hvad der sker. Fordi vi... Det er den eneste forklaring, fordi vi smider for mange næringsstoffer ud i det. Og hvad er det så, man vil nu? Hvad vil den her regering nu? Oveni. Så vil den åbne 37 nye havbrug herude i Kattegat. 37 havbrug, som skal fordoble produktionen af ørreder i det danske farvande. Det var, mens Esben Lunde Larsen var minister, hvor han fandt et råderum. Et råderum for ekstra forurening, kaldte han det. Han kaldte det ikke forurening, men næringsstofferne kunne komme derud. Således, at det kunne blive plads til alle de her havbrug. Det er en skandale. Jeg har faktisk ikke ord for det, når jeg ser ud over havet her, hvor stor den skandale er, men den er stor. Og selvfølgelig skal det stoppes. De skal ikke herud i Kattegat. Og jeg tror også, sommeren og efteråret vil vise, at der er ikke plads til det. Der er ikke noget råderum. Tværtimod. Tværtimod er der brug for forsigtighed. Og det er det, den her regering, den skal gøre. Men hvad er det, der er sket i dag? Hvordan er det sådan, en regering, den arbejder? Hvordan kan den overhovedet finde på det? Jeg kommer til at tænke på, når Trump og så det der fjolser op fra Nordkorea. Når sådan to, ja, undskyld jeg siger, meget, meget lidt dannede mennesker. Fuldstændig underligt. På alle områder kan rydde forsiden. Det kan jeg jo se her. Det har været breaking news, at de to fjolser har mødtes i Singapore. Hele verden har kigget på det. Lige før Trump tog til Singapore, ja, der var han sammen med alle cheferne, eller i G7-landene. Og de kunne ikke blive enige. Og han styrede det hele. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, er det hele handler om? Handler det om at have sådan nogen som Trump og Kim Jong-un, og hvad det nu hedder, alle de der fjolser, som vi har fået Berlusconi? Altså folk, som fuldstændig, så burde lave alt muligt andet end have politisk magt. Er det virkelig fordi, at alle de andre så kan gøre, hvad de vil? Er det handler om? Kan vi så få havbrug? Kan vi få mere svineproduktion? Fordi al vores opmærksomhed drejer sig om noget så fuldstændig fjollet, som de to hundehoveder, han er sagt, skal mødes over i Singapore. Der er vel forhåbentlig ikke en eneste en med fornuften i forhold, der tror på noget som helst, når de to gutter skal mødes. Det eneste er, det er et show. Det er et show. Og vi hopper med. Jeg ved ikke, hvem det er, om det er journalisterne, eller det er politikerne, eller det er befolkningen. Jeg aner det ikke. Men det vidner om et uhyre tab af dannelse, når vi tror og mener, at vi skal forholde os til den politiske virkelighed, som de to herrer og mange andre med dem, de præsenterer os for. Vi rydder forsiderne. Vi siger breaking news. Jeg skulle hilse at sige, det er breaking news, at vores farvande gisper efter luft, at fiskene dør, at fiskene allerede har forladt Mariagerfjord og vil forlade Limfjorden.
dem, der når det, inden de dør. Det er breaking news. De får ikke engang en notits længere. Hvem interesserer sig for det? Ingen. Det er en skandale. Men hele medieverdenen skal se på to fuldstændig vanvittige tosser. Gebærde sig i Singapore. Det er fuldstændig uden for enhver mening. Når jeg er herude i fred for alle mennesker, så kan jeg sige, det er vanvittigt. Det giver ingen mening, kære venner. Jeg har ikke noget. Jeg ved ikke, hvad der sker med os. Der er et eller andet fuldstændig galt i vores knold. Når vi tror, at vi skal se sådan noget pjat, og vi skal lade os diktere af sådan noget pjat. Og jeg tror desværre, at medieverdenen og politikerne og alle dem, der er omkring dem, alle dem, som mener, de har og vil have magten og ansvaret og alt muligt andet, de er tilfredse med det, der sker. Så kan de ske. Så kan de gøre næsten, hvad de vil, hvis de kan få os til at interessere os for et topmøde, eller hvad de nu kalder det i Singapore i dag. Det var i dag. Det var den dag, hvor jeg også skulle brække med news herovre fra Kattegat og Skagerrak. Jeg er glad for dem, der har fulgt det, dem, der har kommenteret det. Tak skal I have. Det var en dejlig tur. Jeg kan kun anbefale den til alle, der har lyst til at, der har mulighed for det. Kom ud på havet. Kom ud og opleve det. Det bliver ikke bedre. Hej.